Ballack efter comeback 2 med Kat Dronør som morfar. Aflet hos Torben Christensen i Hjørring. Celine er også tidligere ponyrytter med stor succes. Har nu været placeret i middelsvære klasser i år. Klar til præmieoverrækkelse for dagens første pladser. Og vi har en første plads til Liselotte Rosenhardt og Prize Lady Words. Vi fik 71,96%. Og første pladsen får bogen Dansk Hestesport 2011 fra Vigården, plus en kasket fra First Horse. Vent lige med at tage kritikken til, hun er ude af paraden. Tak skal du have. Så har vi en første præmie i grad 2, og den går til Caroline Cecilie Nielsen på Læren. Hun fik 67,30%, og også Caroline får en dansk hestesport plus en kasket. Så har vi præmieoverrækkelsen i grad 3. Førstepladsen den går til Annika Lykke Dalsgaard og Aros og Fenris. De fik 71,85%. Og Annika får klubben dansk bogen Dansk Hestesport 2011 fra Vigården. Plus en kasket fra First Horse. I grad 3 har vi også en anden plads, og den går til Ella Hartvig Severinsen på Chester. De fik 65,31%, og de får plejeprodukter for LR Health and Beauty Systems, plus en kasket for First Horse. Så har vi overrækkelse i grad 4, og første præmie den går til Line Jørgensen og DiCaprio, som fik 71,67%. Og anden pladsen den går til Camilla Christensen og Østergårdens Delight.